Hej! I dag vil jeg vise, hvordan vi kan lave nogle super nemme og lækre chokolade påskeæg med creme indeni. Så kig med her. Nu er påskeæggene færdige, og jeg vil vise, hvordan resultatet er. De ser sådan her ud. De er egentlig meget fine. I kan se indeni, jeg har lige skåret den op, så I kan se det der mus indeni. Men jeg står faktisk og spiser en her, så kan I se, det er sådan helt musset, eller hvad man kalder det. Men virkelig lækkert, og overhovedet ikke tørt eller noget. Så lækkert påskeæg. God påske. Vi ses. Sukkerfrie påskeæg med cremet fyld. Find hele opskriften og ingredienserne på min blog saraposin.com. Rigtig god fornøjelse og god påske.